kom til Vivus. Min anden og det gik også til hinanden. Har vi lyntoget til København. Og I har 4-tog 21-14 med nye logo på. Og 20-14 klokken er sammen med 52-63. Og 50-63 klokken er sammen med 52-24. Og 50-24 klokken er sammen med 52-46. Og 50-46 med nye logo på. Og mit navn var Daniel Hegaard Stubanen, og jeg skal spille en video live herfra på Radiostation år 2018. Mit navn var Daniel Hegaard Stubanen. Vi ses næste video her på Radiostation.